Hvad hedder du? Klik på mig, hvis du vil have hjælp, om jeg må spørge. Hey børnis, og velkommen til denne her CD'er. Det er mig, der er Frida, og man kan godt sige, at jeg er sådan en slags superstar i det her spil. Hvis du vil i gang med at spille eventyrspillet med de der to børnis, Thomas og Tim, så trykker du bare på bogen deroppe i hjørnet. Hvis du har lyst til at se, hvem der har lavet det her spil, så trykker du på hegn der. Men jeg vil ikke anbefale det, for det er altså ret kedeligt for børn. Hvis du hellere vil slukke for spillet, så kan du trykke på hønne bøne dernede. Så kan du lege far, mor og børn. Eller bage kager til din lille søster. Klik på mig, hvis du vil have hjælp, om jeg må spørge. Okay, børnis, hør så her. Der er to historier i det her spil. Skattejagten og superheltene. Du starter den historie, du gerne vil spille, ved at trykke på en af tegningerne heroppe ovenfor. Hvis du skulle få lyst til at spille en af scenerne igen, så kan du bare gå ind i den herfra. Men altså først, når du har gennemført den scene, du kom fra. Er du med på den, om jeg må spørge? Inde i spillet kan du klikke på hørende bøne for at komme ud til startmenuen igen. Jeg kan anbefale Skattejagten. Det er en af mine glansroller, hvor jeg er en smuk havfrue. Superhelten er altså også ret god. Der er jeg nemlig den farlige kattepige, og I kan tro, jeg får skålen under Thomas og Tim.